Grimkins havde travlt med at blive færdig med alt det, der skulle ordnes. Men aldrig for travlt til at sludre med sine yndlingsnaboer. Godmorgen! Ja, god og for travlet! Det er genbrug dit skrammeldag, ved du nok. Ja! Vi er på vej ind for at aflevere det. Har du noget, du gerne vil af med? Ja, det ligger alt sammen klart, men vi har ikke haft tid til at slæbe det udenfor. Herr Renkins har haft for travlt med at prøve at flytte store Bertha. Store Bertha? Får I en hånd her? Nu skal jeg være der. Åh, det er store Bertha. Jeg har dyrket hende. Er hun ikke bare smuk? Hun skal deltage i gigantgræskarkonkurrencen i dag. I gigantgræskarkonkurrencen. Gigantgræskarkonkurrencen er jo ganske græsselig. Glamourøs. Nej. Nå, Peter, så fik du det. Jeg har lært, hvordan en løftestang fungerer. Ja, du landede på enden af planken, så spanden blev slynget op i luften og ned over min hat. Tak for hjælpen. Vi må se at få Bertha ud til markedspladsen. Skal vi bære jeres skrammel udenfor? Det er ikke noget problem i vores sidste stop. Ja, tak. Der er kun én bunke i dagligstuen. Det så ud til, at Peters chancer for at komme på fisketur var skudt i sænk. De rigtige redskaber og en lille smule klofedt, var der ikke det, en mand og en abe ikke kunne klare. Det var det. Vi har stadig masser af tid til at more os. Hej. Hvordan gik det så? Tja, store Bertha vandt som end bare første præmien. Nej, fantastisk. Det var den mest glædelige gigantgræskarkonkurrence i gårds historie. Jeg kan se, I har fået det hele med. Flot arbejde. Peter har klaret det meste. Jeg har bare et spørgsmål. Hvad er det? Hvem af jer to har lært mine grise at læse? Ja!